Som barn havde jeg ry af at være en dreng med en livlig fantasi. Jeg elskede tossehistorier. Jeg kunne godt lide at fortælle. Men tit, når jeg fortalte, så kiggede de voksne på mig med undrende øjne. Og nogle gange så sagde de også, ah, kan det nu passe? Nej, det er da vist noget, du har fundet på. Der var også nogen, der sagde, at det var løgn, det jeg fortalte. Og det var især min egen storebror. Og det der med at lyve, det var altså ikke ret godt, dengang jeg var barn. Heldigvis så var der også andre, der kiggede på mig med glade øjne og sagde, at jeg var god til at fortælle, og jeg havde en god fantasi. Og det er helt sikkert derfor, jeg stadigvæk fortæller historier. En af dem, der altid havde god tid til at lytte til mig, det var min hund Hansa. Og Hansa og jeg, vi sad tit ude på trappestenen ved vores hus. Og så holdt jeg om ham og puttede mig ind til ham, og så fortalte jeg ham om alle de ting, som jeg gik og tænkte på, og alle de ting, som jeg gerne ville. Og Hansa kiggede på mig med sine glade øjne. Og nogle gange så gav han et bjef, og andre gange så slikkede han mig op omkring næsen med sin lange tunge. Det kildede på sådan en underlig måde, og så lugtede det ikke ret godt. Men det gjorde jo ikke så meget, for Hansa var jo min hund. Hansa var et vejkryds i flere generationer, sagde de voksne. Jeg vidste ikke helt, hvad det betød, men far han sagde, at det var, når en hanhund og en hunhund havde mødt hinanden ved et vejkryds, så kunne der komme hundevalpe ud af det. Og når de der hundevalpe så voksede op og blev store, og igen mødte en hanhund eller en hunhund ved et vejkryds, ja, så kunne det blive vejkryds i flere generationer. Og sådan en hund var Hansa. Det betyder, at det er lidt svært at sige, hvordan han egentlig så ud. For godt nok, så var han sort over det hele. Men hvis man så ham bagfra ved halen, så lignede han mest en schæferhund. Og så man ham op for siden ved forbenene, så var han kluntet som en labrador. Og så man hans hoved fra siden af, så var den helt lille bitte og spids fortil, og det meste af det var dækket af et par meget lange ører med krøller på. Og så man ham om forfra, så man den lille spidse næse og de to små glade øjne. Og det ene øje, det var en lille smule skævt. Og det var fordi, at dengang Hansa han var hundevalp, så vidste han ikke, at man ikke måtte jage efter hønsene. Og en dag så kom han på tværs af far, og så fik han et los af fars træsko, og siden den tid, så var han en lille smule skæv i hovedet. Så en dag så jeg et billede i Horsens Folkeblad, og på billedet der var der en lille hund, der kiggede ud af et rundt vindue. Og lige med et, så synes jeg, det lignede Hansa lige på en prik. Og så tog jeg avisen, og så løb jeg ud til mor og sagde, mor, se, Hansa er kommet i avisen. Og så tog hun avisen og satte sig på trappestenen og kiggede lidt i den, og så sagde hun, jo, det kan nok ligne. Men den der hund, den hedder nu ikke Hansa, for den hedder Laika. Og det er præsidenten i Rusland, Nikita Khrusjtjovs hund, og han har sat den ind i et rumskib og sendt den i kredsløb omkring jorden. I kredsløb omkring jorden, tænkte jeg. Og så stod jeg og kiggede lidt på billedet. Og så kunne jeg se, at nede under vinduet, der stod der CCCP. Og nu var jeg lige begyndt i skole, og jeg havde lært de fleste bogstaver at kende. Men det der, det kunne jeg altså ikke få nogen mening i. Men mor, hun sagde, at det vist nok betød Rusland. For over i Rusland, der brugte de nemlig et andet alfabet, sagde hun. Og det hed det kyrilliske alfabet. Og det ord, det kunne jeg rigtig godt lide. Lidt senere så fortalte mor også, at næste gang så skulle der måske et menneske med op i rumskibet. Og om eftermiddagen, da jeg sad ude på trappen og snakkede med Hansa, så fortalte jeg ham om præsidenten i Rusland, Nikita Khrusjtjov, som havde sat sin hund Laika ind i et rumskib og sendt den i kredsløb omkring jorden. Og Hansa kiggede på mig med sine glade, skæve øjne. Og så gav den et bjef, og så var det som om, at jeg kunne mærke, at det kunne den godt tænke sig at prøve. Og så tænkte jeg ved mig selv, at hvis nu Hansa og jeg, vi kunne følges ad, så ville jeg godt stille mig til rådighed.
Og så løb jeg ud til mor og sagde, at jeg gerne ville skrive et brev til præsidenten i Rusland. Men hun havde ikke tid til at hjælpe mig. Og heller ikke senere, da jeg spurgte. Men om aftenen, da vi skulle til at i seng, så kom hun med papir og blyant. Og nu var jeg jo lært, nu er jeg jo begyndt i skole, men jeg havde jo altså ikke lært at skrive breve til folk endnu. Men heldigvis, så gik min storebror ind i ældre klasser, og de havde lært det. Og han havde også fortalt mig, hvordan sådan et rigtigt brev det skulle være. Så jeg kunne godt diktere mit livs første brev. Og jeg sagde, der skulle stå, kære Nikita Khrusjtjov, præsident i Rusland. Og så skulle der stå det der CCCP. Jeg har læst i Horsens Folkeblad, at du har sat din hund Leica ind i et rumskib og sendt den i kredsløb omkring jorden. Og det har jeg fortalt til min hund Hansa. Og Hansa kunne rigtig godt tænke sig at prøve. Og mor siger, at næste gang så skal der også et menneske med op i rumskibet. Og hvis Hansa og jeg, vi kan følges ad, så vil vi godt stille os til rådighed. Og så skulle der stå nedenunder, med venlig hilsen, Jens Peter Madsen, Smalåle, Per Åle, Jylland, Danmark, Europa, verden, jordkloden. Og så kunne der også godt have stået universet. Men det ord havde jeg jo ikke lært endnu på det tidspunkt, men det var jo der, jeg gerne ville hen. Og så skulle mor finde en konvolut og finde adressen på den russiske præsident. Det var nu ikke helt så nemt. Men så fandt hun adressen på den russiske ambassade i København. Og det må være godt nok, sagde hun, og skal han nok få den. Og næste dag så fik posten brevet med. Og i tiden derefter, så gik jeg og holdt øje med posten for at se, hvornår vi skulle få et brev fra præsidenten i Rusland. Der gik rigtig lang tid. Og så en dag så døde Hansa. Og jeg blev meget ked af det. Men mor hun sagde, at Hansa var en meget gammel hund, og vi nok snart skulle få os en anden. Og så gik der endnu længere tid. Og så var det en dag, at jeg kunne læse i Horsens Folkeblad, at nu var der en mand, der var blevet sendt i kredsløb omkring jorden. Og han hed Yuri Gagarin. Og så var det, jeg forstod, at enten så havde præsidenten i Rusland ikke fået vores brev, eller også så var vi ikke kommet i betragtning.